Hej, velkommen til Holstebro, Lækkervej 48, mit gamle barndomshjem, mit gamle værelse hernede i kælderen. Jeg er lige kommet hjem her den 22. december 2011, klokken den er 3:30. Jeg er lige kommet ind med toget fra København, og hjemme hos far og Vivian og min søster, hvilket er rigtig, rigtig rart. Men det er også lidt hårdt. Jeg har lige fået at vide, at min far han har fået konstateret kræft. Ja. Det er heldigvis ikke ondartet. Det er et par knuder, der skal fjernes i maven og i endetarmen eller sådan et eller andet. Og det skulle være under kontrol. Men det er jo ikke lige fordi, jeg har bedst erfaring med kræftpatienter i min familie. Så jeg synes lige... Han skal nok klare den. Det er jeg ikke i tvivl om. Det skal han nok. Han er en stærk mand. Og man må være stærk i troen. Og det er jeg. Og det er han også. Christian, skal du lige vide, at vi har en dampsyg kat hernede, som Grommis skal ikke have lov til at gå herned. Okay. Nå, i kælderen? Grommis æder bare alt hans mad og svin, ikke tåle tørkosmad. Hvis han får det, så kaster han op. Så jeg var lige ved, at vi har haft ham aflivet, inden at vi holdt ud. Så